frem i trav, når du lige har pladsen. Godt. Ja. Og så lige ved frem en gang, så du får sug på udvendig hånd. Og så tilbage igen. Nemlig. Og lige du får en lille afkortning her. Du forestiller din 7 meter bolde lidt som, at den har 4 hjørner. Så du laver det frem og tilbage, frem og tilbage. Yes, hele tiden veksler. Godt. Og prøver du at lave et galopandspring. Flot. Jamen, jeg bliver ved med at ride videre der. Flot. Og stadigvæk tænk på, at den skal ligge til udvendig hånd, at du ikke hænger i den indvendige side. Men der skal du skal vende den mere på udvendig tøj. Ram op på udvendig, tryk ind på halsen. Sådan ja, så du får udvendig skulderben rundt. Nemlig, ja, ikke? Og bliver ved med at ride frem og sidde ned om hesten. Kom. Videre. Ja. Prøv at gå mere ud af din 20 meter volde. Og stadigvæk ikke hænge indvendigt tøjle. Bare have en let kontakt. Frem, frem. Så galopperer mere videre frem. Den hopper for meget på stedet. Sådan ja. Rigtigt, så den springer hen over jorden, ikke? Rigtigt. Ved med at springe videre. Godt. Og så få styr på voldeformen. Styr på skuldrene. Hele tiden få samlet dine hænder igen. Rigtigt. Prøv at kigge på din indvendige hånd en gang. Ja, rigtigt. Nemlig hele tiden tilbage igen med den. At du ikke trykker den ned og låser den. Rigtigt. Ret og spænd af, ja. Og hvad, du ved, du får problemer derovre hver gang, så vær lidt mere på forkant. Så du ikke venter på problemet, men du allerede nu ved, at du skal have den mere rundt i skulderen. Ikke låse indvendig hånd. Ja, sådan, ikke? Lige en enkelt volde til at så rundt på stor volde. Lad ikke bære den på hånden ret, og lad den gå selv igen. Videre, videre. Den skal søge frem. Kom. Ja, rigtigt. Sådan. Sådan. Den bliver ved med at springe videre. Kom. Videre igen. Så er du for meget op. Der. Kom. Den skal springe i galoppen. Hver eneste galopspring skal være på vej fremad. Og stræk dig ud og sidde ned i hælene i begge sider. Hest. Ja, nu går den bag ved sjenklen igen. Rigtigt. Skal du ikke holde den på plads, korriger den og så let med hånden igen. Nemlig. Ja, godt. Ja, men ikke låse din hånd. Stå på med indvendig sjænkel, for den falder ind, og den runder sig ikke godt nok. Hvis du bare tager mere indvendig tøjle, det kommer du ikke igen med. Du skal flytte med din sjænkel og ret lige på trav, at du lige får den til at trække sig lidt til siden, så den bliver rundt omkring din indvendige sjænkel. Så det er indvendige bagben, du driver frem. Kom. Kom. Rigtigt. Kom. Sådan, ja. Og hvis det bliver et stort problem op ad lang tid, så vender du bare fra og lægger en volde ind. Og sidde ned om den. Vær på vej frem. Takten er ikke god nok. Ja, rigtigt. Nemlig hele tiden skal den søge frem. Rigtigt, rigtigt. Sådan der. Ja, og spænd af i hånden igen. Nemlig sådan. Korriger og væk. Ja. Godt. Og rid på diagonalen. Rid efter anden sidste bogstav. Eller ja. Lav lige en volde. Lav en volde. Og hold i gang. Rid mellem B og P derovre.
og så fortsæt i kontragalop. Så skal du blive ved med at være stillet let til venstre, hele vejen rundt i kontragalop, og så flytter du den rundt med venstre skænkel fremme. Hold højre ben lidt tilbage, så du bliver ved med at vise den venstre galoppen. Sid ned i venstre bøjle, og rider frem for venstre skænkel. Skub forparten rundt, og hold bøjningen til venstre. Frem for venstre skænkel. Frem for venstre skænkel. Frem for venstre skænkel. Ja. Hjem. Godt. Overgang til trav. Godt. Og få højre skulder på plads. Nemlig. Lige rundt på volden. Det er vigtigt, at man skubber forparten rundt, og du får den frem, så du stadigvæk holder det der bagben i gang, ikke? Og læg lidt mærke til formen nu, at du ikke trækker den snæver på indvendig hånd, men du kan kun få den til at blive rundt. Støt lidt bedre op udvendigt tøjlen og skub på den bagfra. Jeg tror, at den skal tage lige skridt og lade den puste igen. Mærk efter, når de almindelige ting bliver svære for os, så er det som regel, fordi de lige skal have lov at